okay. Jeg står en kustel. Okay, det har det er ikke egnet for min slags. Okay, det her sad, det var lidt mere egnet for mig. Men hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn det er Ana, og hvis du allerede følger mig, så jeg er helt glad, at du skal gør det. Like den her video, og så klokken til, så får en option, hver gang jeg lægger en ny video op. Synkron, det er så stort inden for Starsable, at det er sindssygt. Jeg har selv ikke den største... Okay. Som jeg sagde, jeg er ikke selv lige den største synkron menneske, da jeg havde wedding hours, så synes jeg selv, jeg var toppen af poppen, og jeg var så god til synkron. Men jeg indser nu, at jeg har hele tiden været på begynder begynderniveau. Jeg har virkelig aldrig kunnet noget synkron. Og nu er der sikkert nogen, der var med i wedding hours, som måske heller ikke har synkron, sådan som tænkte sådan, what Anna, det var jo mega god. Men nej, det siger jeg. Alle de her øvelser, jeg har lært i dag, det var nogen, jeg lærte samtidig, og det var det svære dengang, følger Så synkron, det simpelthen blev udvidet. Så meget siden dengang, jeg redde synkron. Så, der er sikkert mange af jer, der er nye på starten, så vi ikke har nogen idé om, hvad synkron er. Eller så er I bare lige så skrald som mig. Så derfor har jeg med mine medlemmer lavet en lille video, hvor vi viser, hvordan nogle Synkron øvelse ud Der kommer til at komme tre videoer Det her det er begynder videoen hvor det er sådan lidt Nybegyndere øvelser og letøvede øvelser Så kommer der en øvelse, hvor der nok kommer lidt letøvede øvelser Og øvede øvelser Og så kommer der en tredje video som hedder elite Og der går nok lidt tid til elite kommer fra mester A der skal lige lære synkron inden da Men det her det er altså første video hvor jeg lærer Alle nybegynder trinne og lidt af øh, nogle Hej Iris story Du er sådan en synkron mester vil du lære mig det Please Og oh, der kommer en til Blue Bounce kommer ah! Se, jeg har fået en vand. Nå, men i hvert fald, så lad os ind, I komme i gang med videoen og se de forskellige synkronøvelser. Jeg kommer selvfølgelig til, til at fortælle undervejs, hvad alle øvelserne betyder, og hvad de gør, og hvad de hedder, osv. Så, videre. så i videoen og lær noget synkron. Gå ned og skriv i kommentaren, hvilken klub du er med i, om de rider synkron, eller om det er bare hygge, og hvor god du er til synkron, om du er let øvet, nybegynder, øvet, elite, hvad man nu kan være, jeg forfatter det her, der er synkron. Så lad os komme i gang med den her video. Prøv lige at se, hvor stort synkron er. Lige nu er jeg nede ved Arena. Jeg ved, at jeg blev ignoreret af så mange, men prøv lige at se. Nu håber jeg ikke, at jeg bliver ignoreret af dem også. Men prøv lige at se Winterhorse i aktion her. Altså, der er så mange her. Nu skynder jeg mig lige ud igen, inden jeg bliver ignoreret. Um, men prøv at se, vi har også Blue Barons her, der er ved at gøre klar til en omgang. Dressur. Jeg er sikker på, at jeg bliver ignoreret halvdelen af dem. Jeg kan se, at Willow står der. Hej Willow! Der er godt nok også en klub i gang her. Prøv at se, så har vi lige L Lounge Lions. Hej! Hej! Er I også en synkron -klub? I en synkronklub, det tror jeg. Godt, så her har vi hele teamet, der er klar til at lave noget synkron. Det første, man starter med, det er altid at starte lige uden for banen. Og så når man går i gang, så ser man egentlig bare trav set, go, go, go. Og det første, vi skal lave i dag, det er en curl. Og en curl, det består af, at man siger curl, set, curl, set, go, go, go. Og så laver man bare en cirkel og grider videre. Det næste, vi skal lave, det er meget simpelt. Det er bare, at man siger cut midt, og så rydder den forsted ned af midten, hvor man så kan lave nogle forskellige ting ned om midten. Man kan eventuelt lave en curl ned midten, som vi gør på dette klip. Så det næste, vi skal lære, det er en die, og en die, det er egentlig bare en skråt igennem, så det er dejligt simpelt og nemt. Og på den her die, der kan man lave forskellige øvelser, så for f.eks. en wave, eller en curl, eller hvad man nu kan finde på. Så er vi nået til næste øvelse, som er komp, og den er egentlig dejlig nem. Du rider ned langsiden, og så når din træner siger go, så laver du bare en drejning ned, en halv køl, og så fortsætter du i stedet for at dreje rundt, og så kommer du bare lige ud. Og øh, så når du kommer ned til enden, så drejer du bare ned mod den forreste i rækken. Så er vi nået til næste øvelse, som er en curl comp. En curl comp, det er, hvor du starter med at lave en curl, når din træner siger nu. Og derefter laver du en comp direkte efter. Og når du så er ned til enden, så følger du bare efter den forreste og drejer ned mod den person. Så er vi nået til den næste øvelse, som hedder bell follow. Du rider for eksempel en cut midt, og så når din træner siger bell follow, så rider den forreste person en lille uvending, og så fortsætter bare ned ad midten igen, for eksempel, som vi kan se her på videoen, og selvfølgelig følger resten af holdet bare med den forreste. Næste øvelse er en b -curl, og det er så dejligt nemt, fordi en B-curl, det er bare først en trav-curl, og så bagefter en galop-curl. Så er vi nået til næste øvelse med en wave. En wave er lidt mere kompliceret, fordi der får man et nummer af sin træner, og det nummer skal man også huske, fordi den første den starter til højre, og den næste nummer to er til venstre, og så fortsætter det sådan nedad, og så er den næste igen højre, og så videre, og så videre, og så videre. Og så siger træneren gå, og så laver man en curl til den side, man skal rive så er vi nået til næste øvelse, som er en triple curl. En triple curl, den er dejlig nem. Det ligger det i året. Først laver du en skridt curl, så laver du en trav -curl, og så laver du en galop curl. Og så går du ned i trav, og så fortsætter du bare på linjen bagefter. Så er vi nået til næste øvelse, og det er en double curl. En double curl, det er bare to travkøller, som man kører først en curl, og så en normal curl igen. To gange trav. Så er vi nået til næste øvelse, og jeg ved, at den her øvelse, det var en af mine yndlings i Riding Arrows. Det er et waterfall. Det er bare, at man rider en cut midt, og så når man kommer ned til enden, så tager den ene til højre, og den anden til venstre, og den næste til højre, den næste igen til venstre, og sådan fortsætter man. Det ser så flot ud, når folk kommer ridende tilbage igen, og jeg elsker virkelig waterfall. Så har vi nået til næste øvelse, som er efter et waterfall eller noget andet, hvor man har splittet op. Det er en merge, hvor man bare kommer ind imellem hinanden og tilbage på sin normale række. Så er vi nået til næste øvelse, som er en twist. Den er lidt besværlig, og jeg vil sige, at det, det er en af de sværeste ting, jeg har lært nogensinde i writing arrows. Men det er ligesom en wave, men alligevel ikke. Men øh, ligesom i Wave, så skifter man på hver side efter, hvad nummer man står på. Nummer 1 går til højre, og nummer 2 går til venstre. Men øh, så laver du først en køl til den side, du skal, og bagefter krydser du over og, laver. og på den anden side, så laver du laver sådan et 8-tal. Det ser så flot ud, når der er mange, der gør det, fordi at, ja, det er ligesom skiftevis, så det er bare så flot at se på. Så undervisningen måske vil være slut, og derfor skal du slutte undervisningen af på en god måde. I dette tilfælde, i nybegynderundervisning, så tager vi at lave en entity flat. Det er, hvor først rider starteren, øhm, den der rider forrest i rækken, op lige midt på, og så kommer den næste på den ene side, og den næste på den anden side, og så fortsætter man sådan, til man står på en lang og pæn række. Så er du måske til et stævne, og derfor når man til sidste del, hvor man nemlig skal bukke, og alle selvfølgelig prøver at bukke på nogenlunde samme tid. Så fik jeg simpelthen lige lært noget synkron. Det er jeg mega glad for. Ej, okay. Jeg kunne alle de her øvelser fra starten af. Helt nyt, det er jeg, så ikke. Men igen, som jeg sagde, alle de her øvelser, det var så det, jeg lavede, da jeg var pro -rutter i synkron tilbage i, langt tilbage i sommeren, tror jeg. På et halvt år, at der var sket så meget. Okay, der var måske også nogle flere øvelser, at ja, der var også noget feather, og der var alt muligt crazy. Og det er sikkert bare sådan noget øvet nu. Jeg tør ikke engang tænke på, hvad være lige der, og jeg glæder mig sygt meget til at prøve det. Mine medlemmer og jeg har fået det her medlemssæt. Præcis det her på hesten, det er ikke del af det. Det var kun fordi, vi er reddet synkron. Så det er mega fedt, og nu kommer lige lidt reklame for mig selv. Hvis du ønsker at være medlem, så er der link i beskrivelsen. Vi har det mega griner, og vi laver også nogle her ting, blandt andet. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak for at gøre med i den her video. Like, subscribe, så klar til, så du får en notifikation hver gang, jeg lægger en ny video op. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!